ved faktisk ikke, hvad det er. EU. EU rager det også. Det rager dig. Hvad fanden rager det mig? EU, det rager mig en høstblomst. Det rager dig, hvis du er optaget af miljø. Jeg har ikke så meget at gøre, altså. Glem alt om, at vi kan klare den alene hjemme i Danmark. Jeg fatter ikke, hvordan det kan rage mig. Vi har brug for også, at unge mennesker engagerer sig. Du kender godt til det at være ude at rejse. Hvad rager det mig? Og så din mobiltelefon pludselig banger op og koster, jeg ved ikke hvad. Og så har vi noget med noget penge, faktisk, som ikke er særlig godt. Og der prøver vi altså på her i parlamentet at rotte os lige så meget sammen, som telefonindustrien gør. Det er da for fedt. Det rager dig, hvis du ikke vil have, at USA skal være alene om at dirigere, hvem der er supermagt. Det er sgu for nederen. Vi vil gerne være med i fællesskabet! Hvis du vil have indflydelse på, hvad der sker ude i den store verden, så har du kun en mulighed for at gøre det sammen med andre, og det vil sige her i EU.